Den stopper nok lige et par gange, og så starter den. Den gør det. Det gør den altså. Holder den op med det? Ja, det plejer den at gøre. Nej, stop. Det er fordi, man skal holde den konstant bevægelse. Ja. Så. Og du kom ind! Kan man overhovedet se bolden? Ja, det kan man godt. Kom der skal det være, Magnus. Kom, Sofus! Jo, nu sætter jeg altså min lydbog i gang. Men vi skal nok holde det der i gang på en eller anden måde. Kom! Coming. Yes! Ej, var det godt spillet, Mikkel! Kom igen, Udmærket! Yes, vi er der allerede, Peter! Sådan! Jartov! Du tror, det går for langt ind, ikke? Husk din position, når du bliver spillet ud her, ikke? Super. Læg din mand op! Nu bevægelse, Ølstikke! Nu har jeg zoomet lidt ind. Så må jeg zoome lidt ind og ud. Det er faktisk ret sjovt, fordi at en af dem, der står derovre, han hvad hedder det nu, er... Ham så jeg hos bøjletandlægen. Kan du huske, at far han fortalte, at der var en... Asta, du skal lige flytte dig! At der var en, der havde virkelig dårlige tænder. Altså en, der kunne ikke børste tænder. Det var faktisk en af dem, der står derovre af fædrene. Eller jeg ved ikke, om han er far, eller om han er ung, eller hvad han er. Men jeg tror, det må være en af dem, der spiller inde på banen. Der har virkelig dårlige tænder. Sofus, vi skal være der, ja! Kom, Jartov, kom nu, Jartov! Brænd! Jartov, kom nu! Yes! Bare hænderne, Mads. Ja, det står også okay. Hæv! Ja, rigtigt. Du får masser af plads, kom. Mads, på pladsen, du er frem. Ja, kom nu, ind mod initiativ. Kig på bolden. Jo. Yes. Kom nu. Okay, så. Kom ikke. Så Simon har den her, han vil gerne spille fremad, ja. Enten komme mod, eller også ikke bare stå. Ja, William, ikke længere, William. Det ved Sofus. Peter, vi står og kigger. Sofus. Fremad, Sofus. Det gør jeg. Krabbenhøb. Du går med ind. Hvem er det? Han råber til Sofus. Han råber, det er godt, at det er godt til Sofus, at han er god. Nej, det var det. Det var Daniel, tror jeg, det var. Det super. Fald, Simon. Okay. Peter, vinkel! Jartov, kom! Kom nu, Jartov! Rotation, go! Tilbage! Vi prøver bare igen, gutter! Kom! Her, yes! Det er fremragende! Kom, William! Sådan, gutter! Godt spillet! Ja, kom nu! Kom, ikke, spil med! Kom, ikke!
Kom nu, bliv ved! Vent dig. Yes. Glimrende. Yes. Ja, helt alene, helt alene, helt alene. Vent dig. Jartov, kom. Jartov, kom nu. Over, mand. Over. Ja, Simon. Simon! Ja. Udmærket, Peter. Trappe. Meget fint. Du må gerne spille Peter i fod, hvis det er det, han ligger til, ikke? Yes, ellers fint. God vending. Jartov. Yes, rigtig Simon. Og så kom i position, ja. Okay, vi prøver igen, gutter, kom! Vi prøver igen! Lidt hurtigere, kom! Yes! Simon! Kom ind! Kom igen! Afsted! Kom, gutter, kom nu! De der sæbebobler. Det er overhovedet ikke til stå hjem. Det er andre hold. Simon og William, yes. Fortæl ham, der ligger en i ryggen på ham. Mærke ølstykke. Jeg bare rigtig, det ser rigtig godt ud her. Igen, næste vand på! Næste! Slip. Sådan, var det godt. Kom med, Peter! Simon! Støtte! Nu må du gerne få stoppe bilen. Hvad skal jeg gøre, hvis den stopper? Du skal bare tænde den igen. Bare trykke på den der knap på gangen. Tænder den igen. Hvis de kommer for tæt på, skal du godt lige gøre sådan her lidt ud. Bare fordi de spiller mest dernede. Så bare sådan lidt. Jartov, du skal længere ud. Jartov, Simon Hansen skal du helt derud, ikke? Yes, vi er i gang. Kom! Peter, vi er i gang! Sådan! Glimrende pres, drenge! Bare kom. William fald. Keeper. Yes. Kom, Jartov! Kom nu! Okay. Krabben. Det skal være meget mere massiv og vinklet, ikke? Længere ind, Simon. Råb på William. Jartov! Det er helt andre årsager. Der stod ikke mere hængende angriber, ikke? Vi skal lige huske vores plads. Simon, ja. Hårdere bold ind.
med bedre vinkel på, ikke? Bliv der, Simon. Kom et stykke på plads. Simon, fald lidt. Bare lige bliv ved med at falde, Simon. Bliv ved med at falde, Simon. Bliv ved med at løbe baglæns, Simon. Sådan der, så har du en mod en. Gartner, der kommer ryggen på dig. Fremragende, Simon. Fortsæt. Igen! Næste mand på! Ja, okay. Der skal vi spille ud, ikke? Okay, kom igen. Simon, lad være med at trække for langt over. Lige der. Yes, kom igen. Vi er på plads allerede, gutter. Kom nu. Jeg får nogle måder at trække det på. Mobil. Men kan jeg lægge den her, så træk den? Nej, ikke. Det må du ikke. Jo. Jakob, bedre! Så spiller man. Så er det færdigt, Jakob! Kom med, gutter! Okay, udmærket! Jakob, godt arbejde. Alt sådan noget som tiden, at de har været indskifter og alt sådan noget, ikke? Det skal også. Der tager 43 minutter. Kom. Ja, det er godt, men det skal bande af. Det skal bande af. Nu skal du bande af på ham. Fremad! Du har plads, kom på plads, vinkel, på plads. På plads. Simon! Og nu skal du slippe den. Det skal være hårdere, Simon, kom nu! Yes, lad ligge og kom på plads. Super! Peter, du må meget gerne råbe på den, ja! Ja, nu et stykke, kom nu! Magnus! Kom nu, Jakob, kom nu, Jakob! Kom nu, Jakob! Simon! Her! Kom op! Udmærket, gutter, kom! Kom! Sådan, Jakob! Det er rigtigt. Hold faren, Jakob!
Yes, det er fremragende! Det var det altså! Jakob, så er det retur, Jakob. Jakob, kom. Kom, Jakob. Husk, hvis spulet ikke virker, ja. Så skal du være der. Sofus, er du med? Yes. Sofus, så dommeren sig ind. Bare gør det færdigt, Jakob. Du får den. Sådan, ja. Hold fartet. Foran, William. Kom, William. Ja, super. Fantastisk. Kom, Jakob. Kom, positioner. Kom, kom, kom nu. Simon! Rigtig. Udmærket, Jakob. Godt spillet. Kom, Jakob. Der skal vi have været, ikke? Kom nu. Fremragende, Jakob. Bare fortsæt her. Kom, hvis han kommer op. Okay. Vi er klar på her. Kom, Jakob. Han løber, Jakob. Ja, det skal vi have, gutter. Magnus. Sæt dig på ham. Det er dig ind. Det er dig. Kom ikke? Okay, William, hårde pasninger. Fremad! Ja, så skal vi starte frem. Nej. Yes, lige centralt på Appenhøft. Peter, kom nu! Yes, kom, vi er i gang! Sofus, der skal vi have været! Kom, Jakob, kom! Yes, dæk vinklen til venstre, Ja, sådan der. Og så falder du lidt her. Ja. De to stopper, dem skal komme nok til os af. Sådan der. Kom med, Sofus! Med, Peter! Den skal vi have, drenge! Læg af, fedt. Forfra! Rigtig. Hvem hjælper med alt det presset? Kom, gutter. Benjamin og Johannes, der er opstanden, Du kan sy! Kom. Fint løs, Simon. Hvem hjælper med? William! Udmærket læs. Spil i stedet for. Ja, der er masser af gul. Hør. De ved. Næste mand på! Rund. Kom nu, Malte, kom! Ja, så bare hænderne. Yes. For helvede, hvordan han kan ikke spille? Ud af skyggen, gutter!
Mads. Meget gerne, når du stikker Simon lige fortæller om, hvad der sker, ja. Ja. Kom med et stykke. Vi er klar, Mads. Kom nu. Den anden side er en side op der, Solen. Yes. Kom nu med. Peter, kom. Vi ved. Ramø, du skal med. Simon, kom derud. Så kom på den. Sådan, der rykker på. Næste gang, Jakob. Ja. Næste gang, Jakob. Yes, du kan godt komme i vinkel her. Ja, kom. Kom i vinkel. Fedt. Kom, ikke? Hun skal lige smule hurtigere af med den, ikke? Rolig, Mads. Rolig. Vent på, han kommer sydvendt, Mads. Kom nu! Kom igen, Krabmø. Få lidt mere i hopsen, ikke? Rolig, Mads. Vent der. Sådan der. Lidt hårdere pasninger, ikke? Hvem kommer mod? Ja, 8 og 9, ja. Vi står og kigger begge to. Sådan der. Helt. Sobus Cummings. Når Simon har den. Yes, rotation. Vi skal have det modløb. Og ryg. Ja, langs jorden, Simon. Yes. Peter Mikkel! Ja, rolig. Peter! Hvad er der sket? Den bliver lagt tilbage, så skal du ud! Nej. Ja, det er meget hurtigere! Er du sikker? Ja. William! Den viser, at den har taget halvdelen af batteriet. Hvad? Den viser, at den har brugt halvdelen af batteriet. Simon faldt en lille smule. Det er derfor, jeg ikke er sikker på, om vi... Kom så. Hvad står det? Jeg tror faktisk, det er ham, der løber derude. Ham med det morgenår. Han er virkelig dårlig. Så ham med Erik. Du, jeg står på ham. Kom, har du så nok tøj på mig? Jeg har det fint. Det er Kashmir. Jeg har Kashmir tøj på. Kom nu! Nej, jeg får søge. Venstre Sobus! Lad mig tage det. Jakob spreder. Hvem er modløbet, drenge? Spille Simon. Ja, Sobus Jakob. Undskyld, Sobus Cummings, ja. Krabmø karten, yes, vi skal mod. Ja, det skal få udvild. Kom nu med den rotation, kom nu, det skal gå lidt stærkere. Få telefonen. Hej, William. Ja, lige om lidt. Nå, en mig lige efter. Rotationen, kom ikke! Hold Simon! Godt valgt! Ja. Nej, der er ikke mål for Claus. Sobus Cummings, I står helt stille begge to. Ja, kom nu lidt hurtigere, så jeg kan spille den ind på jer. Okay? En gang med så spiller vi den væk hver gang, ikke? Kom ind på den rigtige side der, Sobus. Sådan.
Skal jeg tage dig? Klap, så fint. Du ser virkelig ud som om, du har skidt. Må ikke det Joachim starter med? Joachim starter med J. Jeg har taget min pille. Kom! Jeg vil gerne filme lidt. Jeg tror ikke, vi når at filme hele. Kom nu, Sofus, der står vi og kigger. Sofus, det har vi på bånd. Du bare står og kigger. Mus, vil du have mobilen tilbage? Kom. Kom! Men Asta... Stille og roligt, Mads. Ja, det er ligegyldigt. Må hun ikke sætte sig op i bilen og varme sig lidt? Asta, må du op i bilen? Ja, du går op i bilen lidt. Der ryk. Lidt støtte der, Krabbenhøft, ikke? Magnus, der skulle du støtte, så han kan ikke på dig første gang, så vi spille, ja. Okay? Kom, fortsæt! Jakob, kom ud! Kom nu, Ølstykke, hold du fast. Nå, bare spil her. Det er sgu da meget godt. Værsgo. Den der over. Magnus, det er der spil. Nå, fedt. Kom nu med nu! Hop! Score den her. Kom nu! Kast. Næste! Ja! Kom, næste mål! Næste! I ved, Karen! Camille! Hjælp! Johannes! Find det, du kan se, Johannes! Kom nu, gør det færdigt! Ser det godt ud, Ølstykke? Yes, op igen! Det er lige undskyld og så videre. Jeg skal lige høre, hvad siger du? Så de der røde, de plejer at vinde sådan 10 kilo og sådan noget, så det er faktisk altså se, hvor længe de holder med. Hvor vi får holder op, tror jeg. Ja, det er de. Fordi det er derfor, han der han var der, vi kom til nu. Ind og dæk. Med hurtigt. Peter, helt op. Okay! Linje på en gul! Lav! Vente bare der hammer! Ind i banen, hvis han tør spiller, så skærer du af! Sådan der. Den røde lyser stadig rødt. Ja. Gør det op. Ja, kom fast. Bare giv ham en fod. Ja. Okay, fint. Jakob, kom nu arbejde! Lidt ud af en der, ja. Yes. Det er den ene. Ja. Vi er nødt til at arbejde lidt mere, Karen! Sofus, vent dig! Jeg sløg, Peter. Kom, den hopper. En god bold. Kom! Vi skal med! Kom nu! Sådan!
Kom, ikke! Kom, fortsæt, dreng, fortsæt! Kom, Høg. Ja, Tom! Fik bold, kom! Hvem hjælper Bunyamin? Marco, hvad gør du? Yes, vi ved, Peter. Kom nu! Stop op! Ja, kom igen, kom igen! Næste! Hvem hjælper Valde? Ja, Tom, kom! Med, Peter, kom. Yes, udmærket det. Gæt presset, dreng, kom! Coming. Spiller fint lidt ind i kampen. Coming. Forsvaret starter heroppe. I den første, ikke? Med presse, og så husk coming. Ikke kun løb dybt. Ja, husk det nu. Ude på siden løber du dybt, ellers så er det rotationen, ja. Cummings, bare kom op. Kom. Væk. Næste hold farten. Jartoft er der. Du skal også holde din fart. Ja, det er godt spillet. Jartoft! Jartoft er langt! Kom hele vejen, hele turen! Godt, det der! Stærk, du! God stræk, Jartoft! Fremragende! Okay, lækkert lavet. Ja, kom igen! Kom videre, gutter! Godt set. Er det færdigt? Jeg hjælper Valde! Bare kør. Jeg hjælper Alfonso! Valde! Hold i den! Kom, Cummings. Valde, falde lidt! Med, Peter. Jeg hjælpe! Fortsæt, Torbus. Sådan. Hvil op ad en kugl! Der sker ikke noget lige nu. Ja, kom igen. Kom videre, gutter. Peter, Kan vi få de der to på banen til at flytte sig, eller hvad? Nej, jeg tror, vi klarer den. Okay. Mere var det, at de skal skyde derovre fra. Jeg ved ikke, om jeg zoomer for meget, eller skubber den for meget. Fortsæt, Noah. Du kan bolden. Peter, kom ud. Jartoft. Ryk. Yes, gør det færdigt. Kom. Sådan, gør det færdigt. Fokus, vi kigger. Kom nu. Bliv ved med at falde over ud med ham der. Godt, Simon. På plads, Simon! Kom nu! Kom med, Peter. Mads, kommunikere. Ikke? Du kan også sige noget til de medspillere.
Og løbet Cummings, du skulle have haft den der, så udmærket. Ret, Peter. Ryk. Du er nødt til at komme hurtigt ud, Peter, hvis du skal have den. Ja, du tager dig alt for langt, så kom ud. Væk med den. Ja, Tof! Fokus, Jartov. Fokus, Cummings. De kan ikke begge to løbe dybt. Husk, du modsætter alle bevægelser. Du bliver nødt til at skubbe Marco væk i de situationer. Yes, ned, Jartov! Jartov, ned og luk! Der skulle have været sådan noget. Fokus! Kom nu hurtigt! Hurtigt, Jartov! Jartov, kom, kom! Kom, Jartov! Godt, Noah. Og ryg. Noah, på plads, Noah. Kom nu, Peter. Kom, Noah. Cummings. Husk den faktisk. Du skal bare komme afsted. Ja. Jeg har det helt på film. Ja, jeg ved det ikke. Simon gerne med alt på hovedet. Men det er tæt zoomet på film, så... Jartov, hvad plads spiller du? Super. Så har vi 2 centrale, ikke? Pis. Hvorfor skal de... Dammit. Lad være med at score. Stop det. Jo. Kom, kald på. Så. Kom så, Peter. Jo. Kom så, Peter. Yes. Kom så. Yes. Nå, hvad så med dig, en rød? Hvad ved du? Kom. Altså lidt dårligt lys. Kom igen! Kom videre! Jeg tager bare videre. Dejligt. Du kan. Skal bare holde den? Jeg tager kom! Coming! Op lige. Kom nu, Jartov! Kom nu! Hvad? Sådan, Noah! Stærk, Noah! Coming. Hvorfor er det hele tiden ham der? Det er hele tiden ham der i den røde, ham der med de der 24. Kom nu, Stikke! Væk med den. Godt, Peter. Færdig, Peter. Godt.
Kørbad. Nej, for helvede. Ja! Jeg havde den virkelig zoomet ind. Det gik altså lidt dårligt der. Hvorfor ligger man så lidt på plads? Kom nu! Sådan! Glimrende! Hvem er det, der står dernede? Som jeg ikke ved, hvad der hedder. På den rigtige side. Ja! Ja! Ja. Kan du styre den? Det der kamp med Joachim. Ja, Tom, kom! Kom, skub med, Peter! Ja, sådan. Kigge, Kian! Malte, fald lige ned på sekseren. Peter! Ja, kom videre! Ja, kom nu, Peter! Ej, det hedder verdens bedste. Sådan, Peter. Sådan, meget bedre, Peter. Peter. Dommerdømmer, hvis ikke du blokker, så er det bare købt. Kom bare så. Hvad vil jeg? Altså, jeg har måske kommet til at sige lidt meget. Ups. Pas på! Yes! Pas på! Så kommer jeg til at sige, kom så, Peter, kom så. Nej, der er en lille rød igen. Sådan! Kom ind! Ja, kom igen! Udmærket! Peter er 18'er. Kom nu, Sofus! Ikke noget til mål. Yes, kom ud af, Peter. Er den med dig? Ja, det er fint. Så flot spillet. Ja, det er udmærket. Kom, hold pres op, gutter, kom. Her, I har styr på dem. Du må støtte. Ikke se det. Man kunne heller ikke se Peter, før han skød. Ja, jeg fik mål. Yes, kom i positioner. Jeg tager frem! Jeg tager frem! Yes, kom videre, gutter, kom videre! Vi skal have kvalitet i pasninger, kom nu! Den ene vej, den anden kart den anden vej, det så meget godt ud. Det ser bare så sort ud. Nå ja. Det ser bare så sort ud. Ja, det har jeg sammen. Godt, kom nu, Noah. Kom igen. Få den nu væk, drenge. Sådan der. Kom, skub med, dreng! Det højre, Peter. Peter, bredt! Kom! Nu er med ind! Kom nu, det er dig, Kian!
Hvem hjælper Benjamin? Så gør du Kiel! Op på den her, Kiel! Godt, Noah. Sådan. Stærk, Noah. Godt pres, Peter. Kom Hjertoft, bredt. Hjertoft, kom nu. Peter, bredt. Yes, Simon, afstand. Simon! Rolig. Kom, vinkler. Vinkler. Den vinkler lige her. Peter, hold ind i midten. Næste mand på! Hvem hjælper i presset, gutter? Sådan der. Op og pres ham. Det må jeg ikke sige. Hvem hjælper med bolden? Rolig, Oliver! Rigtig godt. Bare lad ham stå. Sådan. Og så sætter vi. Yes! Hjertoft, kom nu! Kom med den! Nå, Peter. Peter, der skal meget hårdt på, ikke? Godt kommet, Simon. Godt spillet! Godt derovre, Det er okay, til den optog. Alfonso. Kom ikke? Selvom det ikke lykkes første gang, ja. Lad være op. Det er det. Min kollega. Helt vej, Peter. Yes! Så får du den. Kan du komme meget? Du holder bare farten. Kom bare. Ja, rigtigt. Det er flot lavet, det der. Der holder din fart. Kom nu, Kiel! Ja, det er fremragende. Ja, det er så mærket. Hvem hjælper Louis? Fremragende, det der opkommet. Hvem hjælper Louis? Kom. Inka. Herovre! Alfonso på hænden! Hjertoft, din mand. Løber der ryggen. Op, Peter. Yes, rigtigt her, Tommy. Kig på bolden, Peter. Hold fast, Peter. Så godt. Ligge bagved dig. Næste mand på! Nu. Sådan. Kom så. Ja, du Undskyld, coming. Orienter dig. Vend. Ja. Okay, vi er med. Hæp, vi er med. Sådan. Kom. Og ryg. Godt, Benjamin. Så Peter, bliv ved. Igen. Kom igen. Fortsæt. Kom nu, Peter. Ja, Noah. Kom. Nord, kom. Rolig. Kigge nu. Godt, Louis. Klasse. Er William lige oppe en gul mand? Alle sammen en gul mand hver. Kom nu. Benjamin, starte. Kom, kør. Ja, helt sikkert. Ja, fint. Højre, Peter. Kom med Noah. Bliv ved, Noah. Godt kommet, Noah. Godt spillet. Ryk. Nej, hvad laver du? Okay, tæt. Vi skal med, dreng. Kom nu, Sofus. Der er krabben. Sofus, vi skal lige lade os lidt ind. Kom. Sådan. Kom igen. Kom igen, gutter. Kom igen. Kom igen, nu en stykke. Det er godt kæmpet.
Kom videre, gutter, kom! Hold fast, Ølstykke. 9. Ian! Vi bliver inde i rummet her! Fokus orienter. Vinder på de første gang. Yes. Kigge! Ja, kom ikke. Det bliver meget langt. Han skal slå det her, ikke? Okay. En lille formfind der væk, og så kom mod. 8 minutter endnu. Ja. Ja, så. Nu. Rolig. Ja, fortsæt. Sådan, Kramøb! Kom igen. Benjamin! Finder på det der. Kom videre. Sidder den næste gang. Er du også stærk? Okay. Jartop! Nu er luk! Nej, kom ind! Godt kommet nu, ja. Jeg kan ikke vende ryggen til. Okay. Yes, kom op. Mads. Ja, Sofus og Kramøb. Hvad så vil vi have den? Sofus, Kramøb. Hep! Der er 8 minutter tilbage. Nu melder I lige ind, ikke? Okay? Yes, kom på plads, Peter. Kom igen! Jartop! Det var jeg nok tæt på! Ja. Simon! Lad nu være, lad den trille ud mod sidelinjen! Skal vi gå op i klubhuset og købe noget? Det er Kian, der ved ham med det til. Mor, skal den her udgives et eller andet sted? Super. Ja, det var da sjovt, at han lige kunne komme op, hvis det var så hurtigt, var. Hvordan, Jartop? Hvad lavede han? Videre. Kom nu, Jartop! Jeg er altså ret bange for bolden. Kom nu! Det er godt, Nord. Der ryk på. Der ryk! Han får at vide, der er ryg, så skal han få det Væk. Godt kommet, drenge! Benjamin, eller hvad hedder han?
Godt, Mads. Jo. Med, Mikkel. I skal med, gutter. Fokus, krabbe, kom ned. Han kan godt nok råbe højt, ham der derovre. Hvor er vi? Kom nu hurtigere, Sofus og Cummings. Kom nu. Yes, det nu. Så lige få kammerationen. Ej, mor. Den er ude først. Jeg ved ikke, om man kan kalde dårligt form. Jato! Det er dommeren, der dømmer. Simon! Hårde pasninger! Cummings! Gør arbejdet færdigt. Fortsæt. Næste på! Ja, det er okay. Godt spillet, Væk. Kom med, vi spiller stadig. Nora, vi spiller stadig. Kom nu. Simon! Vand lidt. Ej. Kom, Nora op i støtte. Skal jeg tage mere tøj på hernede? Vi er næsten færdige, mand. Ja. Yes. Så du gå lidt. Yes. Hvad nu? 3 minutter, men det når de jo ikke. Det er så 3-2, gør det ikke det? Ja. Og det er stadig perfekt. Nej, fremad! Hvem har tiden? Jeg har Mads' far. Og så løber du ud af siden, Malte. Kom! Kom, Malte. Den hjælper Malte! Kom, Jato, fremad! Kom, hurtigt! 30 sekunder. Fremad! Til Williams mor må have det lidt koldt. Williams mor. Kom, Peter. Peter, så er det bare afsted. Hendes søn spiller ikke engang Afsted, Peter. Kom bare, Peter. Fortsæt. Lav. Der er tid. Godt kæmpet, et stykke! Den havde altså fortjent. Ja, de har fortjent at få point i den kamp. Bare spiller det, er så... Er det okay, ikke? Så må også komme med det helt tomme. Det er også her, ja. Det går også lige op i gear i anden halvleg, PSF. Nå, kameraet holde hele vejen. Jeg filmer stadigvæk. Hvad det er for noget, du har fået optaget. Ja. Jeg tror, jeg slår lyden fra. Overvej det. Jo. Yes, drenge.
Kan vi ikke få et eller andet godt med? Nej, Asta, nej. Nej, du kan ikke filme mere. Så godt. Det er virkelig sjovt, det her. Det var. Hvad er sjovt? Du står ikke og filmer dem, vel? Jo, jeg gør. Jeg skal lige over til. Så kommer vi tilbage og henter dig. Og så ser 20 minutter. Ej, vi vil støtte forældre. Tårn og...